Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi challenge video igen. Og min karakter her, hun sover, hun har lukket øjnene. Men det er ikke fordi det er en kedelig video, jeg ved ikke hvorfor hun er træt, men det er hun. Men vi spiller simpelthen en challenge, som hedder No Drop Challenge. Det er noget jeg har fundet på, det går det lavet før, det ved jeg ikke. Men det er ikke noget jeg har læst nogen steder eller set andre gøre. Det er bare sådan, man må ikke droppe ting. Så hvis du samler skud op, du må ikke splitte til venner, du må ikke splitte træ. Eller materialer i det hele taget, eller healing, eller noget som helst. Hvis du har samlet op, så beholder du det. Udover sådan noget som, hvis du samler klingers op, så kan du godt bruge dem, og så får du det i et inventory slot. Og sammen med glider redeploy, skal man så bruge alle sammen, før de forsvinder. Hvis det giver sådan nogenlunde mening. Så det er også noget at gøre med, hvis nu man, jeg skal sige, man er i et hus, og der er andre, så kan det godt være, at man ser et lortevåben, som man ikke har lyst til at have hele tiden, men man er nødt til at skabe samlet op for at forsvare sig selv. Så jeg er kommet til at samle, hvad samlede jeg op på et tidspunkt, for at skulle forsvare mig? Udelige leads, tror jeg. Fordi det var jeg nødt til, ellers så ville jeg dø. Så det er sådan, man skal lige tænke sig om, inden man samler noget op, om det er noget, man har lyst til at bruge hele spillet eller ej, eller om hvor nødvendigt det er. Så det er faktisk meget sjovt. Det spillede vi et par games med, og vi fik også et par wins. Og det får jeg da nogle clips af her. Så skal jeg selvfølgelig også nævne, at I stadig kan bruge min kode her i itemshoppen, hvis I har lyst til det. Og det er egentlig bare kønne. Den er meget simpel. Den skriver I hernede, trykker accept, og så står den der. Og så når I køber noget, så støtter I mig. Det koster ikke ekstra værre, men det støtter mig meget. Lige nu der, altså, det er sådan lidt forskelligt, hvor meget man får, men lige nu der er det så 5% af det svarer til, som I vil give, eller I vil købe for, det får jeg af. Og det er sådan en måde, at Epic de giver tilbage til deres creator, eller dem der spiller deres spil. Så yes. Husk lige at sætte en kode ind. Hvis ikke min, så en anden. Det synes bare, det er vigtigt, at der står en kode, i hvert fald. Men nyd videoen. Hej, Bense. Mr. Black Knight. Jeg tænker, jeg må hellere spille med, at den inden kommer i shoppen. Jeg tror mere, det er Galaxy Skin, du skal spille med, så. Nej. Du havde en idé til en challenge, sagde du? Ja, men det er sådan, den bliver nok lidt træls, men vi kan godt prøve det. Det er, at vi må ikke droppe noget overhovedet. Nej. Så det er sige, så hvis vi lander i et hus, så lader man sig alle mulige våben op, for du må ikke droppe det igen. Du må ikke droppe heal, du må ikke droppe skud, du må ikke droppe mats. Det eneste, du kan hjælpe dine teammates med at heal, det er ved bål, for dem kan du sætte. Må du samle ting op, andre ting op? Ja, det må du godt, men så hvis du nu har nakket en, du ind og tager alt, så må du ikke droppe det til dine mates bagefter. Men hvad så? Okay, hvis jeg nu samler ting op, ikke? Og så jeg kommer til at have min shotgun til hånden, jeg vil lige tage nogle minis. Jeg kommer til at skifte min shotgun ud med minis. Bare du skifter tilbage igen uden at tage nogle minis, så går det nok. Okay, så man må godt bare skifte til... Hvis man ikke får droppe dem, må man så skifte dem ud? Ej, det er det, jeg siger, at bare du skifter dem tilbage igen, altså uden du tager nogle af minisene. Nå. Hvis du kommer til det ved et uheld, bare du spørger, hvor du gør det igen, altså. Ej, det synes, der synes jeg, at bordet fanger. Ja, det tænker jeg også. Man må ikke droppe nogen ting overhovedet, så hvis du samler en grå med op, og der kommer en blå, så er det bare bad luck. Ja, på den måde, okay, ja, det må du ikke, nej, det må du ikke. Skal jeg derned? Den er lort, der er ikke nogen keys. Jamen, jeg skal derned, mate. Det er en kæmpe skildpadde, mate. Han er skildpadde. Ja, og så er den små babyer rundt om. Er den det? Nej, det kan jeg godt se. Eller jeg kan se de små skildpadder, jeg kan ikke se den store skal være en skildpadde. Jamen, lige på at fjerne marken, så. Okay, jeg skal tættere på, for jeg kan se noget som helst. Fjern din mark, den blokker. What? Det ser kaotisk ud. Den blokker hovedet. Ja, slap af, jeg fjerner den. Hold kæft, det er et lille hoved. Hold kæft, det er ikke en skildpadde, det der. Det er da en skildpadde. Kratte med ikke en skildpadde. 8 bandager, dem samler jeg ikke op. Kom her. Det er sjovt. Eller også, man kan jo bare bruge det, hvis der man... Ja, det er også det, så skal du tage bold damage. Grøn af jer. Jo. Godt, man ikke har auto-pick-up på, ikke? Jo. Shit. Ja, rolig. Der er sådan en guldtest! Guld er med det! Vi må heller ikke droppe rockets og skyde sådan noget. Hvem er det, der ikke har taget den SMG her? Er det ikke en grå SMG? Er den? Jeg har ikke set den. Okay, fint. Jeg venter med at tage den, men jeg overvejer sådan bare nakken. Jamen, jeg har taget en grøn af op, bare fordi så har jeg et eller andet. Og den grøn tom, det er også svint. Så har jeg det. SMG'en, den må være bedre end en grå. Jeg har endnu ikke taget et våben endnu. Jeg tør ikke commit. Altså, jeg har en sniper og en rocket launcher. Det tænker jeg godt, jeg kan commit til. Nej! Hvad har du kommet til at sige op, kønne? For helvede! Blå SMG, let's go. Der var skud, ikke? Og der vil jeg så samle op. Og så lagde jeg lige mærke til, at den her, den lagde ved siden af. Så det er... det en infantry? Det er en infantry. Infantry. Fuck mig.
Nå, var det normalt, vi skulle spille? Nej. Er nogen af jer, der har minis? Må man droppe til en anden egentlig? Nope. Nå. Det var det, der er meningen. Det er den eneste måde, du kan hele din teammates på, det er, hvis du har et båd. Eller dør. Vi kan også lave det op, men det tænker jeg bare, så er det svært. Nej! Fordi det er bare... Jeg kan lide det. Okay. Jamen, jeg sagde, at man ikke bliver droppet. Så skal man bare lade være, man skal lade være med at gå for hurtigt ned og tage lootet. Det er også det, det er nemlig det. Man skal bare løbe ind, når man har nakket en, og bare løbe ind i det hele, for så får man det ikke igen. Jeg kommer til at samle redeployer. Den kan du også godt få brugt. Jamen, det ved jeg ikke om item, jeg vil have. Nu kan jeg kun samle lidt item op, og jeg måler. Ja, du kan få det, den kan du bare bruge. Du hurtigt vil gøre det. Jeg har jo bare drømme. Hey, der er sådan en respawn, hvad? Nej. Sådan en gejser. Det skal også næsten det samme, Bim. Jeg kan godt stå det bedre, tvivl. En eller anden grund synes jeg, når vi laver sådan nogle slags challenges som det her, at det altid bimser det med at bryde reglerne. Jeg kan se en mand, drenge. Det mener jeg, altså, der var et andet en gang, hvor du det er også... aldrig mig. Jo, det er altid C2. Jo, det er altid dig, der fandt det. Det er faktisk rigtig nok. Jeg er rigtig dårlig til no heal, for jeg kommer altid til at heal. Jeg har ramt 104. Jeg kaster lige et par stings for mig, en irriterende mand her. Okay, vil jeg samle en AK op? Jeg vil gerne tage en mini snap. Oh shit, jeg fik mange minis, jeg kan holde af det. Han er ved mig. Han er hvid. Ja. Ej, men jeg ser den. Der er en skarp. Jeg klinger han. Der er en, der lever. Er der en orb? Nej, der er ikke nogen, der skal ud til sangsen af, jeg ved ikke et orb. Nå, han er ikke død. Han døde ham af. Det er jo godt. Jeg er nået rundt med 9 minis lige nu, jeg vil gerne have den æg. Jeg gider ikke smide den mine stings før, det tror jeg. Eller klinger så det. Ja, fuck it, det gør jeg. Stor op på mig. Den ene. Åh, fuck, han læser mig. Åh, hvorfor selv den VG'er, altså? Okay. Jeg tror ikke, det er videobløj. Jo, den ene havde. Jeg tror ikke, den anden har. Ham der over at løbe. Det er jeg så også. Det er det på dig, ja. Man kan bare lande sammen med 20 andre mennesker, ja. Men det er jo det, og det er sjovt, kønne. Det er rigtigt. Man kommer til at tage våben op, man fortryder. Det har jeg allerede gjort. Ja. Men når du så er i et presset område, ikke? Hvad bare 5 intuitive rifle. Ja, præcis. Der er nogen her. Yes. Han har ramt 200. En oppe. Ham oppe er ikke noget kørt. Ja. En mere, kan han bange gunway. Kommer ham da nødt. Åh, lilla pump. Alt godt kommer til dem, der venter. Altså her, stink. Og råd for den lille story. Joink. Har ham 100 skørt. Åh, han fik mig. Don't first. Jeg prøver at stikke af. Thank you. Jeg joinkede om lige ansigtet. Perfekt, Timo. Det var godt, at jeg har en jog. Hvad er den eneste, der må bruge den? Godt, Bimsa. Du er også en god teammate. Wow. Men tilbage. Han er en... Fed. Han er bare nok, dog. Der er ikke flere. Nope. Satan. Tilbage til Bimsa. 200 mange. En nok. Ah, det er frisk skjold. 100 skjold. Oh my god, du kan lige kunne splice den der valg, det kan jeg. Well, spiser ham. Han er død. Ja, nice. Også moderne har en heavy sniper. Står... En nok over ved moderne. Han står og healede, det er lidt uheldigt. Nice. Så en til. Ja, han er... Førstede du ham? Nope, han nåede at bygge en væg. Vi er getting in, mate. Vent lige, går han ud på den anden tid? Han er stadig herinde på før. Han ramte 30 skjold, han nåede ikke på blæser. Ramte 100 skjold, jeg er også laser. Jeg synes, det er ham der, du nakker. Nice. Vi er godt på noget. Han lød mig, jeg ramte 150. Så. Nice.
Fluffy. Hvad for noget? Hvad? Jeg kan lide det. Lige hvad? Du bare hopper direkte ned i ansigtet på en 50-50 igen. Ja. Ja. Bimses. Det er godt, at jeg har et bål her. Det er fantastisk. Du slet ikke fall damage eller noget som helst. Jeg skal bare lige bruge et bål. Ser 3. Ser 4. De sidder alle sammen over nogle sneaky gutter lige ned under det 3 og ned. En nok, baby. Det er en laser. Det er ikke nogen gamer. En tilbage. Nej, det er nogle kæmpe gamer, det er. No scope! Eller pickaxe. Kom her. Han moonwalkede lige bagud, det er selvfølgelig også hyggeligt. Og der er en virkelig meget godt. Nej, der er den. Lille pump, let's go. På hacker du. Confirmed. I am Simjark Master. Simjark Master. Hold mig en med en pump. Altså nok. Pump vil jeg gerne have. Han er hende overlunder. Ja, det er også det. Han er ude. To mand, en nok. To døde. Joink. Så jeg var der lige... bare blevet SMG'er til hele holdet, altså. Nu på den der. Men der er kilt, sagde. Ja, men lad mig. Altså, jeg tror, du får flere masser. Der er fire mand her. Fint, jeg kommer tilbage. Nej. En død. Den jamen, der er der med. Der er en med, der venter for at dykke. En nok. En, der løber lige ved siden, når der kommer til at dykke. Lige højre fætter. Wow, så går jeg hele vejen herhen, og så for hvad? For snakkeskud, men ja. Stadig. Jamen, jeg havde ikke nogen snakkeskud. Helvede. Det er ikke en skar hernede. Jo, på en led, jeg skal lige. Jeg kommer til at samle... hvad hedder sådan nogle? Bandager, hvis jeg får en sniper. Jeg skal lige have lidt forhold af mig. Hvad der hedder, når han fænger nok til det der køl? Op 90. Jeg kan ikke se, hvordan han er ved. En, der lov til, når han hanger på os. Oh fuck. Jeg har en masse flere fremme på det. Og der var to her, så. Ej, jeg kan ikke se, at der var to. Jeg har ulten. Jeg er fandt ned. Jeg har ikke nogen mats. Han har en FB. Lige han skyder efter mig. Jeg kan ikke komme mere op. Det skal jeg død her. Nej, det er ikke. Jeg kan godt snige rundt om, måske. Den fløj lige igennem min ting. Prøv at spleefe ham. Spleefe ham, han er blevet play. Jeg er blevet storm. Jeg havde kun lidt okay. Oh my god. Åh, hvis jeg bare havde en match der, eller sådan der. Ja, same. Det er simpelthen learn to play med 0 kills. Ja, jeg så fucking op på. Jeg stænker ham. Jeg ved. 20 ved. 20 ved igen. 8 ved. Fed. Get snipped in the air. Åh, han havde også en pilfømes. Jamen, det er også sådan. Han er low. Nice. Nice. Kæft, når man har solo. Fuck. Nej, jeg kan tage simpelthen en god AR op, stedet for sniperen. Nå. Jamen, du skal have minis med. Ja, jeg tager minis med. Jeg har 2 minis her. Har du minis skud, eller hvad? Nej, jeg kommer til at tage big shield, og jeg må ikke droppe den. Jeg har... jeg kan holde den her. Det ved jeg ikke, det var. Whoopty whoopty. Det var faktisk en fejl. Åh, der står en body her! Det gør det sgu også. Minute. Hvad? Se! Okay. Skulle han ikke være en del af. Ja, der er drop lige hernede. Se om der ikke er en god pump i, det kunne være lækkert. Det kommer, drenge! Woohoo! Der er en, der lander lige bag dig, kønne. Jeg har taget en shotgun. Jeg skal bruge for eksempel. Præcis, skark. Mhm. Kæmpe laser. Jeg må også på, at det ikke bare rest.
En bål er ikke. Godt crawl, Vimse. Eller bare. Hva? Også et underligt sted at heale. Ja, det er et perfekt sted at heale det der. Ja.